Så komplekse tal er en ny måde at kigge på tal på, der inkorporerer bogstavet i, og i er defineret ved, at i anden er lig minus 1. Hvor komplekse tal kan skrives op på forskellige former. Den første form og mest almindelige form, eller simple form, er den rektangulære form, som hedder x plus y gange i. Og her har vi den reelle del af det komplekse tal, og den imaginære del af det komplekse tal, hvor at x og y er reelle tal. Derefter så har vi en anden måde at skrive komplekse tal på, som er den polære form, som går r gange cosinus af theta, det var grim, og plus sinus af theta gange i. Hvor at vi her har r, som er modulus for det komplekse tal, og theta, som er argument for det komplekse tal. Og det vil jeg komme ind på lige om lidt igen. Den sidste form, der har vi den eksponentielle form, og den går på r gange e opløftet i theta i. Igen her har vi modulus og argument. Og modulus argument for et komplekst tal, det betegner grafisk, betegner modulus længden af vektoren fra punktet 0,0 til til tallet på det her graf, hvor at vi hernede har de reelle tal, og her har vi de imaginære på den imaginære akse og den reelle akse, hvor at som sagt r eller modulus er længden af vektoren, og theta er vinklen fra første aksen. Så hvis vi fx har et punkt, et imaginært eller komplekst tal, der ligger her, med en vis reel del og imaginær del, jamen så vil vektoren, der går her, have længden r og vinklen theta. Nu vil vi gå ind med nogle regneregler for komplekse tal. Til at starte med, så skal man fokus på plus og minus, som er det sådan de helt nemme, hvor der er man går hen og plusser de reelle tal, og så bagefter plusser de imaginære tal. Og det samme gælder for omvendt for subtraktion eller minus, hvor der er man minuser de reelle tal, og minuser de plusser med de minusede imaginære tal. Og så hvor det går hen og bliver sådan lidt mere kompliceret, det er når vi går hen og begynder at skulle gøre brug af multiplikation og division. Til at starte med, så vil jeg forklare multiplikation, hvor det er, at jeg har taget et eksempel her med Z1 og Z2. Hvor er vi i gang med den? Z2. Hvor der vi har en Z1, der hedder 2 plus 3 i. Vores video blev. Og en Z2, der hedder 4 minus 5 i. Her så er vi hurtigt, vi kan benytte os af FOIL. Og dermed så får vi 2 gange 4 minus 2 gange 5 i plus 3 i gange 4 minus 3 i gange 5 i. Ja, sådan der. Det giver. Så vi får, når vi lægger sammen, så får vi 8 minus 10 plus 12 i. Jo, minus 15 i anden. Her der ser vi hurtigt også, at hvor vi ved, at i anden, det er lige med minus 1. Så her så kan vi gøre således. Hvor vi får 8 plus 2 i minus 15. Og så får vi vores regel her, hvor den giver minus 1, vores i anden. Og det giver 8 plus 2
i plus 15, som er lig med 23 plus 2 i. Går I selv noget med tavlen? Ja, vi mangler bare lige i der. Stærkt. Og så er den der. Så går vi til division. Grunden til, at jeg sagde, at jeg skulle holde den her dag, det er fordi, vi har optaget på den led indtil videre. Ja. Så nu bliver det. Martin, jeg kan nu lave alle kører toge. Nej, for jeg skal lige, jeg har lige sagt, at vi skulle Vi kører stadig. Kan man se mit hoved, og så læse op? Det kan man ikke. Så jeg lader det sådan noget. Skal jeg bare gøre? Ja. Nu går vi så videre til division, hvor der er vi benytter os af samme sæt 1 og sæt 2. Så vi starter med at skrive det op. Sæt 1 over sæt 2. Lige med 2 plus 3 i over 4 minus 5 i det 5-tallet var 5. Og så, så kan vi benytte os af, den kompleks konjugerede til sæt 2. Det vil så sige, som altså den her, hvor der er sæt 2, lige med konjugeret 4 minus 5 i. Og det kan vi gøre til at starte med til at forlænge brøken. Så vores brøk vil se således ud. 2 plus 3 i over 4 plus 5 i gange i over her i og samt under i, hvor vi så det får 2 plus 3 i over 4 minus 5 gange 4 hertil så kan vi samle brøken. Sådan hedder 2 plus 3 i gange 4 5 i. Hej OB, så er det i morgen vi har gala. Find det fine trøje frem for klæderne og kridtskoene, og så ses vi til en vanvittig fed aften. I. Vi kan nu gange parentesen ud i det, at vi kan udnytte, at nævneren i nævneren kan vi udnytte os af kvadratsætning. Det vil sige, at vi får, må så lige slette igen. Sætter herop. Så lader der 8 plus 10 plus 12 i plus 15 i n 16 plus 25 i n. Og det når vi frem til, ved brug af foil i begge. I og med det så får vi, i og med at vi igen ved, at 15, i anden, det giver 15 gange minus 1. Det kan vi så bruge til at, i vores næste, hvor vi får minus 7 plus 22 i over 16 plus 25. Og så det får vi minus 7 plus 22 i over 41. Og ja, minus selvfølgelig. Og igen, hvor vi så får det, får vi så, fordi vi kan se, at vi har en fælles nævner, så kan vi så dele det op i, med vores reelle tal, vores imaginære del, eller vores reelle del og vores imaginære del, så vi får minus 7 over 41 plus 22 over
41. Godt. Vi skal bevise, at hvis et komplekst tal z er rod i et andengrads polynomium med reelle koefficienter, er z konjugeret også rod. Den generelle form for andengrads polynomium er ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Vi har så, at diskriminanten er mindre end 0, og a, b og c er reelle tal. Så når diskriminanten er mindre end 0, så har vi, at z, et komplekst tal, er løsning, og derfor så skriver vi lige z på x's plads. Yes. Så har vi, at en tidligere regneregel har vist os, at hvis vi har a som et reelt tal, så er kvadratroden af minus a er lige med kvadratroden af a gang i. Og vi ved jo, at her at d er et negativt tal, så vi kan skrive, at den numeriske værdi af d er lige med minus d. Og jeg synes, det er meget godt lige med et eksempel. Lad os bare sige, at d er minus 2. Så hvis vi tager den numeriske værdi af det, så er det 2. Og det passer jo så med, at det er minus d, eller ja, at diskriminanten af d, vi skal lige skrive d er lige med minus 2. Ja. Så det giver mening. Ja, så har vi, at kvadratroden af d, det er lige med kvadratroden af minus d gang i. Og det har vi fra den der regel deroppe. Og det kan vi så skrive om til kvadratroden af den numeriske værdi af d gange i. Og det der er sket her, det er, at vi har erstattet minus d med den numeriske værdi af d, som vi så galt heroppe. Så nu kan vi skrive, at løsningen z1, for det første, den generelle løsning for anden grads polynomium er jo minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Og vi har jo en negativ diskriminant her, så vi kan skrive z1. Og så i samme omgang, så kan vi lige dele brøken op som minus b over 2a. Og så først plus så kvadratroden af, skal lige med her, kvadratroden af diskriminanten her, kunne vi skrive som det her. Så derfor får vi det der. Kvadratroden af den numeriske værdi. Igen, divideret med 2a gang i. Og nu har vi så skrevet plus den ene op, og den anden må så være med minus. Så vi får her minus og sådan. Så har vi, at vi ved, at z konjugeret jo er givet ved modsat fortegn af z. Og det er netop det, der er tilfældet her, hvor vi ligesom kan betragte det her som x og det her som y. Og dermed, ja, er det bevist, at z
konjugeret også er løsning.